I dag har vi været på tur ved Pumlenakke. Det er pinseferie 2015, og vejret har været helt fantastisk. Pumlenakke, det er skoven oppe ved Hesnes, eller området der ved Hesnes, og man kan se, at det er stranden derved. Der er der. Med på turen, der var Iben, som der er på vej og klatrer op ad skrænten. Og der var Adam, som man kan se der, og så var der Sago, som er hunden der. Man kan se, at Adam holder Sago i snoren. Han gider ikke vende mere, han vil gerne videre. Og der er Iben og Adam på vej op ad skrænten, og man kan se det store tov, som de bruger til at komme op. Det er en meget stejl skrænt, det kan man ikke lige se på billedet. Og der er farmor, hun var også med. Og der kan man se nogle træer, som er væltet og ligger nede ved vandkanten. De er faldet ned ad skrænten, og man kan se, at rødderne står og stritter op i luften. Man kan også se på træerne, at de er gået ud, så det er nok nogle år siden, de er væltet ned. Der kan man se Adam, der går på skrænten. Og Iben er ude at klatre på skrænten igen. Der står farmor og Adam og læner sig op ad et træ, som de har fundet og lige holder en pause. Så blev det tid til frokost. Og der er dug på bordet, og der er blomster, og der er saftevand og sandwich. Og solen skinner, kan man se, og Adam er glad for sin sandwich. Sådan ser husene ud, når man kommer op til Pumlenakke. Der er skrå på gavlen og stråtægte tage. Meget idyllisk. Da vi så var færdige med at gå tur i skoven, så skulle vi have en is på Pumlenakke Traktørsted, tror jeg det hedder. Det er det, der er billede af der. Og da vi var færdige med isen, der skulle vi ned og gå en tur ned ved stranden og se, om vi kunne finde nogle forsteninger. Det fandt vi ikke rigtigt. Men vi gik en tur. Vi fandt noget andet til gengæld. Vi fandt en hornfisk, som lå og var tør på stranden. Den havde en skarp horn. Deroppe fra Traktørstedet, man kan se i baggrunden, der hvor vi er gået ud til den pynt derude ved Pumlenakke. Det er den skov, vi har gået i. Det var en dejlig tur.